Hej. Det er den 23. december, og jeg vil gerne introducere jer for en helt ny drink. En jeg selv har lavet. Kan vi ikke introducere os selv først? Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Buske. Hvem er du egentlig? Jeg er faktisk en nanostuderende, og jeg vil gerne introducere nanoholdets Julekalender. julekalender. Det han prøver på at sige, det er, at han går som Peter Fil. Ja, Og her har vi ved siden af mig Moe Lester. Mållister. Mole Esther. Og jeg er selv Jeg elsker måger. Sensei Sindssyg. Sindssygt. Sensei Sindssyg. Sensei sindssyg. Han var i hvert fald sensei for mig. Som er sindssyg. Nå, men du vil gerne introducere en øl. Ja, jeg vil faktisk gerne introducere en øl. Og igen, altså vi har jo en dato. Kato. Har vi dato? Skal vi drikke? Nej, vi drikker dato i morgen. En dato. Okay. En dato, som er den 23. Forresten. Emil, skål på. Vi gør det juleaften. Så er det juleaften. Drikker dato juleaften. Må man det? Nej! Du må lige, hvad du har lyst. Nej, hvor er det godt. Hvad er det? Nej! Wow! Det her, det er noget, man kender. Hold da op. Nej, det kender vi jo alle sammen jo. Fint. Kan du lige vise det til kameraet? Ja. Wow. Carl's Tættere på. Wine. Lad dem dufte. Lad dem dufte. Og Altså, åbne. vi håber, I har jeres smell-visions klar. Smelter det sjovt. Nej, den er ikke åben. Således. Ja. For nemlig fint. Nå. Mo, Lester. vil du have en tårn, Ja. Ja. der skænkes? Jeg vil gerne have en tår. Er det ikke det emoji? Jo. Vil du også have? Ja, bare en fin lille tår. Er det ikke dig, der er med i Kill Bill? Vent, vi har lige glemt at ilte den. Det Ilte kunne være, den? at den skulle iltes lidt, når man lige drikker den. Det tror jeg faktisk, du har ret i. Ja. Det er fint, hvis du stiller den der, så kan jeg lige ilte den. Wow. Uha. Muha. Jeg elsker at smage på nye drinks. Okay. Så kan vi få en rigtig vandet drink, som du godt kan lide, Moe. Ja, Kid Skål. named ja. Ja, skal vi ikke smage? det er bare dejligt. Lad os. Det burde dejligt. Jeg har aldrig været i Det var bort dejligt. Nå, skål på det. Og glædeligt jul. Vi er lige ved at være der, folkens. Det er lige Faktisk ved at være den bedste opfindelse, Ja, det er mennesket smart. har lavet. Julet. Nu skal I bare høre. der. Jeg kan ikke noget julet. Og vi sender tilbage til Moe. Faktisk ikke. Ja? Nu kommer der noget lort. Nej, fortæl. Faktisk den bedste opfindelse. Jeg tager lige dem her af. Jeg tager den på så. Ja. Det er fucking streng. at Jeg er lave, enig. Fucking streng. Ja. Helt enig. Det er ikke engang løgn. Den bedste opfindelse. Det er fucking streng. Det er fucking streng. Det er en fucking dreng. I hvert fald at være streng. Altså, det er det bedste i hele verden. Du er bare fucking dreng. Ja. Hvad? Har du nogensinde tænkt over en burpil, hva'? Jeg svinger altså den vej. Nå. Nå, lad os gå på det. Ja, ikke? Vent. Skal vi ikke hæve på det? Jo, lad os se på det. Okay, meget hævebart. Hold da op. Meget. Jeg synes, det var meget hævebart. Ret meget. Måske er det Vi har ikke engang der stemt endnu. Jeg tror, vi skal stemme på det. Ikke er Ja, ikke? noget... Skal den på podium? På podiet. Hvor er det kommet? 2, 1, tid. Vi er altså meget enige om, at der skal fandme Nej! med ikke på fucking podium. Få det væk! Den er ikke lige så sej. Den kan ikke rigtig noget. Det er den sgu ikke. Få det væk. Jeg vil sige, hvis man skal drikke alkoholfri øl, så er det fandme ikke den. Nej, det er det ikke. Var den alkoholfri? 2 sekunder. Og, Tag på caféen. Og vi ses derude. og imens jeg tager på caféen, så siger vi farvel herfra. Tak for i dag. Kan I have det Vi ses i godt? morgen.